My home. Was ever a man as lucky as I? Who but the Silver Surfer can soar the cosmic currents and be one with the many wonders of the galaxies? And yet, even now, I feel confused and uncertain. Where do I come from? Why do I serve? Velkommen til stelkast, øh, øh, hvor mig og Ole i dag øh, vil tale om en superheld. Det er jo ikke uh, nyt, at vi taler om en superhelt, og det er heller ikke nyt, at den superhelt, vi taler om, er lidt underlig. Vi kan godt lide det, vi kalder Lost Comics, og med det mener vi øh, øh, ting, vi måske tror at nogen har glemt. Men ja, ham men her er, er ikke glemt, men han er bare underlig. Ja, og han har aldrig været, hvad skal man sige, altså det vil nogen selvfølgelig påstå. Øh... Altid nogen, der er så store fans af ja. en selv de mest <laughs> ja. mærkelige superhelt, at de siger, det de er de bedste. Men han har aldrig været verdens største Nej. succes. Spørg mig om Ghost Rider. <laughs> ja, nå ja. Oh, ja. Oh, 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 oh. Er ja. god? Ja. Ja. okay. Men det er lige, ikke ham. Jeg har lige set Nicolas Cage <laughs> i filmen. <laughs> okay, den tager vi en anden gang. Uh, at the door. <imitation> <girren> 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 Nej, det er ikke ham. Æ, det er Marvel, vi snakker. Ja. Og det er klassisk Marvel-tid. Det er altså lige sådan i midten af 60'erne. Og det er Stan Lee, og det er Jack Kirby. Så kan det, blive, det ikke blive bedre? Det kan simpelthen ikke blive bedre. Nej. Æ, øh, jeg blev... I, I, I hvert fald på papiret. <girren> Eller, det er på papiret. Ja, det. det er slået at se. Men i hvert fald... Forudsætningerne er der. Er der. Øh, og hvad får vi så? Så får vi så det, at øh, den måde, de lavede, Stan Lee og Jack Kirby lavede... Øh, det var fandme nemt for Stan Lee. Ja, lavede, lavede comics på... Det var, det var at, han lavede sådan nogle siders pitch, mm. hvor han lige sådan ridsede handlingen op uden dialog. Og så gav han den til tegneren, i det her tilfælde Jack Kirby, som det oftest var... Og så havde Jack Kirby været skur at lave de der været 28 sider der skulle til for at være et blad fuldt øh, skitseret med nærmest med captions og altså tome, tomme, tomme bobler, bobler og sådan ja, ja, ja. lignende. og så det fik øh, Stanley og så fyldte han det ud mm. øh. <laughs> men det er der er jo nogen der er nogen der arbejder det er, jo, det, er jo, det virker jo en lille smule susket øh, øh, forventet kan man altså, sige? Og, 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 og at skrive dialogen senere. Yeah. Øh, men det forklarer jo rigtig meget. Fordi Marvel's, øh, det er meget ofte, at man har det der store, øh, et stort billede af nogle Marvel-helte i kamp. Eller Marvel-helte ja. og skurke i kamp. Og så er der talebobler. Og så er det tydeligt, det de siger, taleboblerne, det, det vil der aldrig være tid til at sige. Nej, det er jo i den situation, Det er jo sådan. Øh, øh, og så er det tit lidt sjovt. Ja. Lidt humoristisk. Altså jeg kan kun komme i tanke om en anden der bruger The Marble Method, og det er Carla Wilhelm Vilhelm Hansen. Nå, øh, Rasmus Klump. Rasmus Klump. Ja, ja, fordi der var der også noget med, at det der var det ikke, hun skrev slet ikke noget til ham, Carla Hansen. Han tegnede nogle forløb med Rasmus Klum, og ja. så skrev hun teksten bagefter. Ja, det og det er også det. derfor, det nogle gange er... Det, der så skete, det var, at øh, det tydeligvis var noget, der skulle foregå blandt andet i det ydre rum. Ja. Øh, øh, hvad hedder det, oh, det vi nu ender, ender med at snakke ja, om, ikke? Ja. Og så der var en skurk. Og så tænkte øh, Jack Kirby, oh, jeg gider ikke tegne flere rumskibe. Jeg må finde på noget nyt. Og pludselig i en fantastisk fire-historie, som, som, som han havde ridset op, øh, Stan Lee, så optræder der en ny slags anti-held skurk, øh, The Silver Surfer. Sølman. Sølvmanden, som okay. som, øh, som jo, og nu, nu kommer vi jo ud i de der origin stories igen, som jo strengt taget ingen mening giver. Men den her minder dog, hvad man sige, på nogen måde ret meget om Superman. Øh, der findes denne øh, unge sådan helt på en planet, og jeg, jeg må skrive det ned, for jeg kan aldrig huske, hvad planeterne hedder i sådan nogle historier. Den hedder sen <laughs> og, og manden hedder Norin Rat. Mm. Han går rundt og er livstræt. Han har en kæreste, men de bor på en planet, hvor alt er ligesom fryd og gammel, og det er meget kedeligt. <laughs> de er i himlen, og, han og, vil, og det er ikke godt. Og han vil, og han vil noget skal andet. gang i den. Så sker der hverken værre eller bedre end, der kommer de der fantastisk store, mærkelige øh, monster, som æder planeter, der hedder Galactus. Og det er, også der, hvor, det, er jo, det er jo de steder nogle gange <laughs> i superheltehistorierne, hvor øh, man godt kan blive lidt, øh, altså det er langt væk fra virkeligheden. Altså Batman fanger nogle juveltyve, hvor er det henne? Ja, de, ikke videre, videre. Kommer, det er sindssygt spændende. Galactus kommer og han er meget stor <laughs> og han, han skurk. Men han, han er ikke. Planeten. Men han er ikke ond eller eller god han er øh, han er kosmos ja han er verdens altid ja, ja. Nå, men han angriber så planeten fordi han skal ikke fordi han vil skade dem der bor der men fordi han æder, han lever af den energi der er i planeter ja. Nå, så siger øh, så siger ham der bliver selvreserver endelig sker der noget jeg vil kæmpe mod denne øh, galaktus jamen fordi jeg vil redde vores planet så cykler han op til eller hvad han nu gør, og siger, hør nu her for helvede, Galactus, jeg vil gøre alt for dig, hvis du vil redde min planet. Okay, siger Galactus så, men så gør jeg dig til min øh, sådan Harold, som det yes. hedder på engelsk. Yes. Herold, eller, ja, sådan Harold, eller, eller han et vis, sådan, erke erben, Tyb, erben, det vil sådan ærke engelsk. på en, måde. Udsending, udsending. Udsending. Ja, netop. Min, der gør dig til min, min Agent. <laughs> min agent. Du skal... Jeg siger, det er okay, jeg ordner ikke den der planet der. Til gengæld skal du finde planeter for mig i hele universet, som jeg kan æde. Ja. Fint, siger han. I og I og og selvom, man har, selvom man har sin elskede den så siger han, det er fint. Den kører jeg. Ja. Han vil have action. og så så siger jeg, at nu omformer jeg dig til en, en anden figur, og jeg giver dig nu et sølvskjold, som gør, at du kan trække ved af alle steder. Du har superkræfter af alle steder. Og jeg giver dig et fartøj, <laughs> så du kan sejle rundt. Og vi er jo i 1965. Er... Hvornår er vi? i 65. 65, 65. Og der 66. er Beach Boys på det Surfing største. USA. Øh, og det der er så film i massevis ja, altså ikke bare én stor Nej, film men der er en bare. af dem som har ja. billedet men det var det han fandt ud af Jack Kirby så. og det stod ikke i manuskriptet, Nej. jo vel så der, der, der hvad hedder det det stod lige for hvor det der de der tegninger til <laughs> <laughs> men den gør han og så skriver han og så gør han ham til en slags øh, Serve a dude. der taler poetisk og er sådan foretrinet i virkeligheden, vil jeg mene, til sådan noget psykedelisk hippie-agt. Ja, han, han er en, en tidlig hippie-figur, ja, ikke også? Ja. Fordi han, han, er jo, han er jo også, han har jo sådan en filosofi omkring ja. det, han foretager præcis, præcis. sig mere. Og... Ja, ja, det, med det er det. Er. Ja. Men, men, med, med det. Ja. <klart> Nietzsche og altså, alt sådan noget med, at du ved, øh, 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 overmenneske og sådan Og det passer også godt sammen med, altså, fordi Kirby har jo også været meget religiøst interesseret, ja. ikke? Også, så der er også nogle religiøse aspekter, fuldstændig. Og det bliver endnu mere tydeligt senere, så vi skal komme tilbage til. Så... Øh, nå, men det bliver langt, det her. Men godt, <laughs> men godt. Bliv hængende, bliv hængende. Der er mere. Så far han rundt på sit surfbræt i universet, og så finder han jorden. Mm -hmm. Og så tænker han, det er lige, hvad vi har brug for. Det vil han kunne lide, min mester. Yummy, yummy. Så han kommer ned, og der sker så altså mærkelige ting... Og så sker der hverken værre eller bedre, end at øh, han pludselig møder de fantastiske fire. Det er Selvfølgelig. Det gør man jo, når det gør man, man, man til jorden et, i Marvel-historie. I den periode. Ja, det er det. Der var ikke rigtig nogen X-Men eller Avengers endnu. Og de kæmper lidt mod ham og sådan men han, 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 han afviger lidt og det ikke noget. Og så, men så ved et uheld, så ryger han ligesom ind, i, ind af et vindue. Og så er der en blind pige. Og hun ved jo ikke, hvem han er, men hun kan mærke, at han er sådan lidt menneskeagtig og noget. Og så siger hun, at jeg kan forstå, at, at du vil ødelægge verden. Og så siger han, at ja, nej, det vil jeg sådan set ikke. Jeg vil bare give den til Galactus, så han kan æde den. <laughs> og så siger hun, det må så... du da ikke. Og, og så, på, og så på, på en måde får hun ham overtalt, og han kan jo pludselig godt se parallellen til sin egen, sin egen planet. Ja, ja. Sådan så, så Så han gør oprør mod Galactus. Og så kører fælles af med de fantastiske fire, og på en måde så. Han, han tager det sådan set meget cool, Galactus. Han gider ikke rigtig ødelægge, selvom man kunne bare æde verden, og så var det slut. Så, så siger han: Okay, øh, du har forrådt mig. Nu, hvad hedder det, nu dømmer jeg dig til evigt liv på jorden. Mm. Du beholder dit søbræt. Ja, det var vigtigt. <laughs> ja. Altså betingelsen står der. Beholder og superkræfter. Og superkræfterne. Men, Men du, du kan du... ikke længere komme ud i galakserne. Nej. Du beholder dig til jorden. Det er og, Det er jo som vi andre. Og så rejser Galactus. Så hører vi sådan set ikke mere til ham lige til at begynde med. Han ja. vender tit tilbage, for de han medlemmer. er en af de store... Ja, han, er, han er god at hive øh, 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 ja, hvis Han der er god at, øh, at øh, øh, er spænding. Og så optræder, som man også kan se her, så optræder, hvad hedder det, Silver Surfers med jævne mellemrum, også i Fantastiske Fire. Men, men, men på et tidspunkt, så tænker øh, Stan Lee, at han vil være, at han elsker pludselig Silver Surfer. Ja. Så han siger, for jeg ja, synes, han, det synes, det er sin, Han synes, det er en, tegn, en figur, han nærmest har skabt ja, er det godt, Ja, der er vist også lidt. Ja, ja. Så, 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 han, siger, at der skal han, laves et blad. Der skal simpelthen laves et blad, og, og, det skal kun være... Det er ret, der, de kommer ikke så mange... Altså, okay. tror jeg faktisk. Ja, altså, ja, ja. Det, og du ved. det, er ikke et stort sats, men Nej. det er et sats. Og de var blevet lidt kommer lidt på kant af hinanden, Kirby og, og Stan Lee, mm. så han får ham, det hedder John Buschimi til at tegne i stedet Buschima. for. Buschima. Buschima til at tegne i ja. stedet for. Ja. Øhm, og så kommer der øh, Så kommer der en 19-blade ja. Hvor er faktisk er Kirby Tegner det sidste Men inden da, at han er faktisk været på kant med, med Stan Lee, ikke også? Jo, jo, altså, og, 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 virkelig og, Hvorfor kan han ikke lide det? Er det fordi, han synes, at de har snuppet Hans figur fra ham og, og, ja, og kørt tror... den Videre ud af et spor, han ikke kunne lide? Eller noget? Jeg tror, altså, altså Med al sin joviale Haløjhed, så tror jeg, at Stan Lee har været Skrækkelig irriterende. Ja, yeah. ja, ja, ja. Og så har han været hurtig, og så har han taget beslutninger og, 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 og kørt videre for, for, og forklaring, sendt mulighederne og Kirby har bare sat ja, og, og tænkt og for, hvad skete og, der sker der her. Og forklaringen her? er, at, at, altså, altså den, den officielle Marvel -forklaring, Marvel forklaring, er, at, jamen, altså Kirby havde jo travlt med alle de andre tegneserier, som mm, de lavede sammen, så han kunne ikke også, mm. han havde ikke også tid til. Men det var den her begivenhed, det her forløb, der gjorde dem til så store uvenner, ja. at at Kirby på et tidspunkt forlader Marvel. Ja. Øh, og kommer så tilbage senere. Yeah. men, men, men Grunden til, at vi overhovedet har Silver Surfer med her, er jo ikke bare, at han er interessant Nej. at tale om, fordi det er så spændende med de der mærkelige superhelte. Ja, det er Det er, at du har købt noget. Ja, altså jeg har faktisk... Vi skal, vi skal være helt ærlige, så har jeg faktisk ikke købt det. Det lykkedes mig at snige et anmeldereksemplar ud af taschen. Okay, det vil sige, så vi skal lige gøre opmærksom på, at vi har fået stillet dette eksemplar til rådighed, ja. øh, som du nu vil vise frem. Øh, og det vil sige, det er... Øh, øh, det er ikke normalt at få anmeldere eksemplarer, men vi skal jo I, I, I gør opmærksom på, at vi har fået stillet til rådighed uh, så I ikke tror, at vi er, er eller så I kan beslutte, om I synes, vi er betalt til at fortælle om det eller Og det var faktisk ikke fordi, at, at jeg, jeg har faktisk ikke sagt noget om, at vi skulle tale om det fordi jeg tænkte, det gad jeg ikke, men fordi jeg er en fast kunde, så fik man op til jul en mulighed for at få et af deres nye albums Og så tog du den her Har du den med? Ja, det har du ja, ja. Min ryg <laughs> The Silver Surfer fights alone against the unbeatable inhumans. Det er bagsiden, jeg lige læser op. Ja, ja. Det er simpelthen hele det run ja. af Buskemas øh, historie, og, og med den, med Køb, den sidste en, nummer, Kørby. Nummer Kirby. 19 der, ja. Ja. som altså er fra øh, 68 til 70. Og det er Køb, det er Stan Lee, der har skrevet det, da er ikke bare redaktør. Alt sammen, han har skrevet det. Ja. Og det er, og, og alt sammen skrevet på den der måde der. Og, det, og den starter jo, som vi alle sammen godt kan lide, med The Origin. Altså, vi skal lige høre, hvordan, så han, ja. og det første nummer, som er sådan ekstra dobbeltlængde, der får man hele den der historie om den der planet, og det der, og prinsen, øh, Rad, og altså, du ved, og det, og det er super fedt fortalt. Og det er jo øh, selvfølgelig i dobbelt, tri, triple format, øh, dobbelt størrelse af ja, det her. her er. Ja, ja. Men det er jo tættere på sådan den størrelse, det er tegnet i. Ja. Det er ikke engang langt, øh, fordi det her er jo ikke Claus Døllerang, <laughs> som tegnede mindre. Nej, præcis. Men normale tegnere, eller <laughs> en forholdsvis almindelige tegnere, som tegnede i et lidt større format for ja, så, at have overblik over det. Og ned. Og så, og så, er der det her, det ved, med den, at det, de har gjort, og det elsker jeg jo Tashien for, fordi det kunne de sagtens have let være med. Og jeg tror simpelthen også, at man kan få øh, af flere bøger, få de her første 19 numre der. Men de har genoptrykt hæfterne. Ja. Sådan så... De, ikke bare serierne, men også de ekstra... Reklamerne, pro, er med. Reklamerne oh, er med? det er det bedste. Prøv lige at se her. <laughs> det er... Nu... Oj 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 Og netop reklame indersiden er coveret er i sort hvid. Det er en reklame for og det, og det, uh, bodybuilding og det, tools. Og de har trykt det i ekstra lækkert papir. Jeg købte det og det virkede ikke. <laughs> og, og, de har gjort det. Det elsker jeg også. Altså, når, når, der er så står så historien, når der så er, der er en side med med en annonce eller et eller andet på næste side, så for at man ikke skal tro, at det er gået galt, så skriver de, continue after next page. Det stod der altid, ja. ja. Der fordi, det stod, så, det stod så, der altid. helt op i 80'erne 80 og bladene. Så man ikke troede, at det her var en del af historien. Men det også fordi nogle gange, så var det jo øh, øh, annoncer for et andet blad. Ja, Æh, men øh, det er jo som at være der selv, hvor man siger, og det er det der 132 piece Roman soldiers. Der havde de der også, den var der også med, med, ja. med grønne soldater, ikke også? Ja, og jeg elsker det sjovt, for det her. Grøn. Det, der med, og, det, og det, sjove er jo så, at så er der et eller andet fantastisk billede, og man tænker lidt sådan, what's the catch? Altså 132 øh, øh romer for 2 dollars. Og så viser det sig også, at der, okay, at altså de, de godt nok, at de ikke er farvet. Altså, de, der er gule og grønne, eller sådan et eller andet, eller blå, ja, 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 ja. blå og hvide, eller sort og hvide. Sådan og Men så... det værste er, at man skal klippe i sit blad. <laughs> <laughs> og jeg tror, hvis du klipper den der ud og sender ind, så dur det nok ikke mere. Nej, det tror, står nok et eller andet i bogen, det, det at tilbuden ikke, ikke gælder mere. Det skal man skrive <laughs> et skal, sted. Det, det er jo en med. fantastisk udgivelse. Ja, det er virkelig, virkelig, virkelig. Er, der, er der så også noget andet ekstra materiale altså, med? Altså ja, så er der så, hvad hedder det, der er en meget, meget, meget lang og skide god indledning. Øh, hvad hedder det, hvor de, det er også, du ved sådan... Altså, ah. de har virkelig leget popkunst der altså. Det er jo ja, men... det er, de er jo popkunstens øh, øh guldalder, det her. Ja, ja. Det er Warhol, det er Rauch. Og, og der kan man sige, at alle de kunst-Rauschenberg og de folk, der lavede <laughs> popkunst og tjente millioner på det, de tegnede jo ikke nær så godt som dem her. <laughs> her Æ, og de her fik bare de her fem år ja, på side, de, ikke også? Altså. Og de elskede Silver Surfer. Der ja, ja. På, på, altså, de ja. elskede jo tegneserier. Warhol, kendte han Silver Surfer? Ja, ja, ja. ja og hvad hedder det? Uh, Jasper Johns gjorde. Ja, ja. Og så han har ramt, Silver Surfer har ramt ja. et eller andet Øh, hvad skal man kalde det, artifat ja. i, i, i den her sammenhæng. Men, men det er så altså en meget, meget, meget flot, øh, meget god, øh, kæmpe indledning, som fortæller op, at, at have de sammenligner med Hogarth og, og ham, dem, øh, hvad hedder det, Prince Valiant, hvad hedder han nu, han blev tegnet. Prins Valiant og Tarzan. Hal Foster. Hal Foster og ja. Hogarth, og, sådan, og de viser eksempler på, hvordan Tarzan ligger i fuldstændig samme positur, som Silver Surfer gør senere. Fordi ja, de... fordi Kirby er jo, øh, det er så ikke ham, der tegnede det, men, ja, men Buscema du... har jo også været Kirby-fan, og, og, ja. og selvfølgelig kan man se forskel, men, ja. men det er nogle ret flotte tegninger i ja, de, de virkelig, første. Virkelig, ja. Prøv det. Og, de og der er så også lige lidt surfing. Ja, og der Beach er det Force, der, ja. Ride the Wild Surf-filmen med, med Fabian. Som, og hvor han simpelthen ser sådan. Det altså, ligner fuldstændig, fuldstænd Yeah, den, yeah. ikke? Det kan du se, at de også yeah, kan vi yeah. vise det. De har sat det op hinanden, så man kan se. Yeah. Her har vi set Surfer. surfer. Her har vi Ride the Wild Surf, en fantastisk surffilm fra The Drive-In-biograferne. Ja, ja, som var et stort hit uh, med Fabian, uh, ham den uh, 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 sanger, som yeah. var den kunstige sanger, om man så må sige, hele fra gaden og sagde, jeg kan gøre dig berømt. Ja, det er en, en, nej, Fabians historie er fantastisk Ja, ja, præcis Han Steve, hvad hedder han Stan Freeburg lavede grin med i den ja. en af monologerne sådan ja, Det der. er super sjovt Fabian havde faktisk været med i en fantastisk John wayne Western, Der hedder ja. North to Alaska Den er lidt for morsom, men der er nogle gode slagsmål Det er faktisk rigtigt ja. Der er Fabian ja, nå. Nå, men, men, så, så der er en ret meget god Western-vinklen Western Ja men den er meget god øh, indledning, virkelig, virkelig grundig. Og altså det, det, man kan sige om Taschen-forlaget, er jo, at det har i de sidste 25-30 år tilfredsstillet så nogen som os ja. og vores, øh, altså jeg skal lige sige, øh, jeg har en, der er lige så stor. Øh, den er sgu større. Det, det er Taschens, det er Nej. Roy Thomas' bog om om Marvel, øh, om Marvel Ej. som simpelthen er en fantastisk bog, yeah. meget, meget grundig, meget, meget, øh, selvfølgelig totalt positiv over for Marvel, altid, så der er ikke det store kritiske element i den, men øh, den bog bruger jeg tit, bare når jeg skal slå noget op, og der er historien om øh, <laughs> Silver, Surfer også. Silver Surfer også. Men det her er så en af deres mange specialudgivelser, og man kan sige, de er jo bogkunstnere, altså, altså, som men, udgiver, må du sige. Yeah, kan man, du nogensinde få lov at lave sådan noget altså, selv? Vi, altså, i, Danmark. I, I mit nye liv, ja. øh, når jeg dør og reinkarnerer, så vil jeg være redaktør på Taschen, fordi ja, det tænk, hvad de kan få lov til. Ja. Og, og fordi det er på engelsk, så kan det lade sig gøre, for de kan sælge det hele verden. Ja, ja. Øh, men Det tænk, bliver sådan i Japan og USA ja, og alle mulige steder. Tænk at kunne få lov til at lave ja, sådan noget. Ja, der. Der, ja. Bliver, der er kredset sådan for det. Ja, og det, det er, er værd en detalje, og der, der, er der er tænkt over det på den måde, som man vil tænke over det, som, altså hvis du, du for eksempel skulle sige, godt jeg vil genudgive Fantastiske fire på dansk, så ville nogen tegne til, at folk siger, at du skal ikke have det her tjusk med. Ja, her jeg, med det, der, der vil vi sige, og du sige ja, det som redaktør, det, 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 det skal vi også huske. med, fordi her er alle reklamerne med for de mest tåbelige produkter ja. midt i det hele. Ja. Øh, Fuldstændig, når man på YouTube ja. kan man nogle gange se gamle øh, tv-tegnfilm for eksempel med Silver Surfer, ja. men med andre ting. Og så er det med komplet med reklamer. Ja, og, og ja, det, det, det var fede, irriterende så... dengang, ja. men det er jo en del nu jo... af billedet ja. af tiden, at ja. de reklamer med. Når man har fjernet dem, en avis uden reklamer, ja, en, en, en tv-station uden reklamer, ja, jo, jo, fra det findes. Det er, men... <laughs> Men, øh, men men også det der prøver at forestille at hvis man nu skulle genudgive historien for gro hvis ikke fedder madge var med, det ville være totalt mærkeligt. Ja, altså øh, øh, man kan sige der er selvfølgelig man kan jo sagtens og der har været genudgivelser af Silver Surfer hvor alt det var væk, fordi ja. nu var det bare tegneserien og det var rent og fint. Ja. Men den her version er jo er jo en size overstørrelse gør jo at den er umulig og altså man bliver dræbt hvis man læser den i søvne. Det kan man, siger, altså, man ikke. Altså man, man, man skal sove, den. det ja. kan man ikke. <laughs> men jeg ja, ja, du ved, ja, man ja, man bliver nærmest nødt til at sidde ved sit sofabord eller spisebord ja. og, og, og læse den ja. men men det her er jo en en oh. Ja, det er jo kulturhistorie, det bliver noget andet end bare... Fordi så kan man kan det sagtens stille spørgsmål ved, om alle historier er lige gode eller nej, nej, hvad. der det er jo lige meget. Det er nemlig ikke det, det handler om. Det handler om altså, det der univers, og, og det er trygt på det ligesom Men... rigtige slags tegneseriepapir. Og ja, og det, er ikke, det er ikke glittet. Nej. Øh, og at kun forsiderne, de ja. er bevidst glittet, så man kan mærke, at det er nærmest som at sidde med det. det er jo, måske er det også et tegn på, at den generation, der læste det, og som stadig lever, Øh, måske ikke ser så godt mere. <laughs> fordi bogstaverne, man ja. kan jo også købe bøger med dobbelt størrelse. Det er til, jo rigtigt, det er så, jo. Så, Magna print. Altså, jeg vil sige, jeg kan godt have lidt svært ved at læse teksten. I det. <laughs> ja, ja. Nu vil man sige, den her genudgivelse af fra forlaget IK, som hed IK, fordi de også lavede illustrerede klassikere. Øhm, de, øh, den er så ydermere lavet i sort-hvid. Den og, er i sort-hvid, men der er teksten til gengæld skrevet med rigtig typografi, og ikke, ikke hånd. Nå, det ja. dem gjorde man ikke dengang. Der var ikke det der med hånd, Ej. Øh, hånd, håndtegnede tekster. Så er det <laughs> lidt tydeligere, men det kan være svært at læse. Det her er så tydeligt, og så... Ja, det er meget smukt. Så, og så er der et system her, hvor man... An amazing invention. Draw any person in one minute. Ja. Det er så en eller anden fjollet lampe, som projicerer ja, ja, ja. ja. en rose ned, og så kan man lynhurtigt på et minut tegne en rose. Ja, ja. ja. Men det, hvad skal, hvad skal man med computeren? <laughs> Yeah. Look what's happening to the handsome muscular men on Muscle Beach, California. Jeg kan ikke, jeg, det, det, det er jo nogen der appellerer meget til at man bliver ligesom superheltene. Jeg synes også der plejede at være dem hvor man kunne få de der x-rays. Ja, det tror jeg, de er et eller andet sted. Uh, uh, de, hvor de der man kunne, kunne se ja. igennem tøjet på folk. Ja. Jeg ved ikke om de er der. Dem, dem. har jeg aldrig, jeg tør ikke bestille dem. Men jeg synes det var upassende, <laughs> ja. men der er rigtig mange og så er der brevkasse. Ja. Er og det. der, man skriver altså til der Stan and John, til... Øh, til um, altså tegner og forfatter, forfatter netop, net Hvor der er en, der siger, I'm all choked up over the death of a valiant man. <laughs> no, det er altså en. Al Harper. Nå, no. ja, mm, yeah. okay. Det er jo så altså... Vi var også ked af, at han skulle dø, men... Øh, men øh, sådan, sådan, kunne det gå. Sådan går det. <laughs> Who speaks for the surfer? Ja. Mm, yeah. Se, så, så... Øh, så, jeg, jeg gider ikke... Kan nej, du godt stoppe det her? Jeg bare, blive... bare læse det ja, her? Det, Men så... Øh, så sker altså, altså det bliver, hvad altså, skal man sige, det, det bliver sådan, det bliver ikke verdens største succes, men det, nej, bliver, sådan, nej, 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 nej. det bliver okay succes. Øh, uh, men, men man vælger altså at stoppe den efter, efter, efter to år. Spider-Man dukker op. <laughs> Nå ja, han er, han, der er også, han også sammen med hulken og sådan noget Der er mange, der lige dukker op hos hinanden. Men det er klart, han er på jorden, så må han jo støde i 19. den. Ja. Altså. <laughs> men, men, der er de der 19 øh, hvad hedder det, øh, afsnit, eller øh, hæfter, og så er, står den lidt i stampe. Men den, han, Silversøffer optræder stadigvæk en gang imellem, stadig øh, stadigvæk i, Fantastic fantastisk men ellers ikke sådan rigtig noget. Men så sådan med jævne mellemrum op gennem 70'erne, og 80'erne og 90'erne, så har man sådan forsøgt sig lidt igen. Mm -hmm. Og man har forsøgt sig med nogle album, øh, altså enkeltstående, altså, altså muligvis en miniseries, altså fire hæfter, som så bliver slået sammen til. Og man har forsøgt sig med, med, med lidt tv-serie, og man har forsøgt Ja, der var sig en 13-episodes tv-serie engang i 80'erne. altså animeret tv-serie. Ja. Og så filmmæssigt, så er han jo med i denne her. Så, ja, som jo er faktisk er, øh, altså, øh, hvad skal man sige... Oprindelseshistorien. Ja, ja, altså, som er, er de, fi, de ja. der tre hæfter fra ja. Fantastic Four. det er ikke en god film. Det er ikke en god film. Og der er også... Der, altså, det, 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 han er flot at tegne, men ja. han ser åndssvær ud i filmen. Why are you destroying our planet? I have no choice. Sue! So, wait! you mean you don't have a choice? There's always a choice. Not always. Og ja, men det er jo det, og det vender jeg tilbage til gang på gang, på gang. Vi har fået nogle rigtig flotte superhelte på film, og det er tak for det, og Marvel Cinematic Universe, men de, det er jo som tegn til, at de er så flotte stod. Ligegyldigt, ja. hvor mange effekter du har, så ser ja. de alligevel lidt flottere ud, når ja. det er en af de gode tegnere, der ja, tegner dem. Ja. Så vendte han jo tilbage, altså du siger... Nå, så, apropos det der med gode tegnere, ja. så det snakkede vi om under forberedelserne her, så er der jo faktisk, den skal du næsten til. Der, der er jo en scene i en berømt amerikansk Nå, ja, film. Nå altså slagsmålet om det øh, er, jo, er jo videregivet, altså, de er oppe slås om det, ombord på ubåden i Crimson Tide ja. øh, 1995, øh, manuskript muligvis af Tarantino, som er ukrediteret med på den, øh, hvor øh, de kommer op og slås om øh, hvem der er bedst. Rivetti, what's up? I'm sorry, sir. It's just a difference of opinion that got out of hand. What about? It's really too silly to talk about, sir. I'd rather just forget about it. I don't give a damn about what you'd rather forget about. Why were you two fighting? Well, I said that the Kirby Silver Surfer was the only real Silver Surfer, and that the Mobius Silver Surfer was shit. And Benefield's a big Mobius fan, and things got out of hand. I pushed him, he pushed me. I lost my head, so sorry. og det var på det tidspunkt, hvor der var kommet en Möbius udgave, ja. Stanley havde lavet et album ja. sammen med Jean Giraud, altså Möbius af alle. af alle. M de, de, de mødtes til en uh, tegneseriekonference. Ja. Og, og der havde der havde et marbleblad, uh, altså almindeligt tryk De havde optrykt nogle af Möbius' uh, forsider og det var Jean Giraud blev vild med for det han for første gang så han sin tegneserie trykt på sådan noget lidt halvdårligt papir. Og det kunne han godt lide. han kunne godt lide farverne. Ja, ja. Så, han, han, så, han, så, de, så de snakkede om, at de ja. kunne, det kunne være sjovt at lave noget sammen. Og så ja, sagde han, han, så, så insisterer jeg på, at det skal trykkes som sådan en almindelig tegneserie. Ja, ja. Jo, men han, jo, helt ærligt, Møbius Jean Giraud ville lave en comic book. Det har <laughs> ja. alle alle europæiske tegnere har på et eller andet tidspunkt sikkert tænkt, hvor kunne det være fedt. Nogle af dem prøvede at gøre ja. det, andre gjorde ikke med han. Så de lavede en, og den er, øh, er den god? Ja, den er faktisk Nå, okay, den er faktisk jeg den, er, den, den, er, den er faktisk meget fin. Ja. Øh, forstået på den måde, at den er ja, du er ikke er om det er Möbius, men du er heller ikke. altså der er tegnet. Det er den, også den lige. Men du er heller ikke tvivl, om det er den lige ja. der har skrevet ja. den. Og den og det er på en måde, at det er netop er på, ja. øh, det er en historie om at Galactus kommer tilbage ja. til jorden og skider på sit løfte, og nu vil jeg nede i jorden alligevel. Men det må man altså, den må man ikke omtale for positivt over for sine kammerater på ubåden, fordi Nej. så, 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 så kommer man op og slås, som de gør i den her scene, hvor Denzel Washington så til sidst lige... Ja, han er så kaptajnen, ja, at, og han skal så skille dem ud, ja, eller skille ham ud. Vi, vi skal lige... At han sætter... He sets the record straight. Ja. <laughs> ja. Og det er en meget, meget fin scene. Og jeg vil som sagt sige, at, at, at når man... At, øh, jeg, jeg var, jeg havde glemt den, men så fandt jeg den frem og læse den igen. Jeg vil sige, at den er faktisk ret godt lavet. Den bliver endnu mere. Altså, ja. ja. Og den er det er jo igen der det her kæmpe religiøse aspekt mm. i, i hele det der Kirby Stan Lee øh, øh, univers. Og den her bliver endnu mere religiøs, fordi øh, de opfinder en historie om en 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 en, en sådan der der, der Galactus kommer, så siger han vi at nu har jeg har tabt mange seere, for et par år siden havde jeg millioner af seere, nu har jeg, har jeg røget ned af hitlisten. Jeg tager ham til mig. Jeg siger, det er vores Gud, og vi skal nu være Galactus' børn. Shit. Og så, Som de, man siger på det? Ja, <laughs> og, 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 det går, og, det, og det går selvfølgelig ikke så godt. Nå. <laughs> men den er, jeg synes faktisk, at den er god, og den er flot tegnet. Du er ikke i tvivl om, hvem det er, der har er tegnet den. Jeg synes, den men er fin. vi må stadigvæk konstatere, ja. at de gamle er de bedste. Ja, men jeg Kirby, vil så også Kirby sige, at, at John Boschemas øh, udgave her ser sindssygt flot ud. Jeg har det stadigvæk så er jeg nødt til at sige, at jeg er ikke selv Silver Surfer-fan. Nej, og det kan jeg godt forstå, fordi der er også noget ved det, der er, der er gemagt på en eller anden måde. Men, men jeg vil sige, at de bedste af historierne... Altså, og origin-historien og nogle af de andre sådan noget, de fungerer altså. Øh, øh, der er et eller andet ved det. Og den der måde, hans taler på, og det, det er meget poetiske, fine og sådan noget. Altså. Jamen ved du hvad, altså det, det sjove ved det er, at hver gang vi taler om sådan noget. Og jeg, hver gang jeg... Så har min oprindelige holdning til tingene, når jeg så ser noget og du fortæller om det og jeg ser de der genudgivelser, så bliver ja, jeg jo sådan det bliver man græbe, måske det er, var det jeg det. lidt i tvivl om Silver. jeg har været i tvivl om Silver, ja. så for, at måske er der et lidt lidt andet selvom jeg hellere vil have Batman der får juveltyve, måske må det godt blive så kompliceret. Ja, jeg hedder at, det. Jeg tror virkelig også at øh, på også lige lige bliver uvenner. Gør de det? Ja, det tror jeg. Det, jeg tror, at alle bliver uvenner med Stanley. På et eller andet tidspunkt, På et eller andet. Ja. et eller andet tidspunkt. Men så skete der også det, før Møbius album, så, så, der kom. så, så henvendte på skema sig alligevel til Stanley og sagde, prøv at høre her, jeg har en idé til, en, uh, til, en, uh, til et Silver Surfer album, men, men det skal, må kun være med hele tids tegninger. Men jeg har en idé. Øh, hvad siger du til det? Og der tror jeg faktisk, jeg ikke det kan jeg godt være lidt sygt. Jeg lige at tro, at der tegnede han, der tegnede han tegningerne først, øh, altså uden noget pitch eller noget, og så skrev. Øh, og det var alt sammen meget kosmisk, øh, så der var ikke nogen handling Det er faktisk enormt flot også. Mm. Og det var Musgima, der gjorde det. Var det. Buskema, ja, Musgima øh, og, og Stan Lee. Ja. Fantastisk flot. Det kom også på dansk. Mm -hmm. Jeg har glemt, hvad det hedder. Øh, det kom øh, det, det var sådan det, det er noget med Nå, en, ja, ja, en kvindelig godt, ja, ja, ja. silver surfer også sådan ja, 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 ja. Øhm, øh, Altså der er jo nogle... Det er jo, det er jo fantastisk med de udgivelser der sådan dukker op alligevel så, så ja, men men noget på størrelse med det her det skal vi nok ikke forvente på dansk og det Nej. her er også altså det her er så smuk en udgivelse ja, det øh, og fink. man må sige man bliver vel fattig at jeg skulle købe den og dog ikke alt taschen er uhyggeligt ja, dyrt dyr, vel dyrt. Altså prøv at det er mange, mange, hundrede, mange, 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 mange hundrede sider. Ja. Altså, det, den koster vel det samme som øh, Martin Strids, øh, den fantastiske bus, omkring 500 kroner og sådan ja. noget. Ikke? Altså, og ved du hvad, det er koster jo... Koster den ikke mere? Ba nej. Barrels of fun, altså, du, du kan ja. blive ved. Ja. Men øh, øh, det var så grunden til at vi overhovedet taler om Silver Surfer <laughs> øh, her. Det var denne her udgivelse. Så tak fordi du du fik fat i den, øh, og tak fordi du øh, igen kom forbi og øh, altid. Og jeg øh, ja. er begyndt, jeg jeg vil godt lige læse den og være sikker på om, om min mine øh, min, øh, min, øh, min reservationer over for Silver Surfer måske er jeg tror, jeg tror du vil. Altså, han er jeg tror du vil finde ud. Jeg tror i <laughs> Jeg tror du vil finde ud af, at. Jeg tror i Jeg tror du vil finde ud af, at at uh, man, mere er, man ud er mere af. fascineret af tegningerne og hele det der der ting ja. end måske egentlig historierne. Ja, ja. Men, men, men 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 jeg vil stadig mene at uh, nu siger jeg noget kontroversielt til sidst er på schema er bedre end Kirby som tegner. Jeg synes, det er de fede. Skal du ikke arbejde på en ubåd? <laughs> Nej. Der får du til. Ja. Tak fordi du så med på vores program. Jeg håber, du kunne lide, hvad du så. Hvis du kan det, vil du også kunne lide en af de andre videoer, vi har her på kanalen. Og husk så også at abonnere og også trykke på den der lille klokke, så du får besked, hver gang vi har lavet noget spændende.